studentereksamen, så skal man først søge dispensation. Hvad? Altså skal man lave nogle, så skal man vise, tror op til 5 arbejder forskellige ting, man har lavet. Og så skal man lave en refleksion over det, hvor man så sammenligner det med et, ja, en anden designers projekt eller sådan noget, og så finde fordele og ulemper ved begge dele, altså ved ens eget og ved, ja, hans. Ja, og så får man så dispensation. Altså hvis du har studentereksamen, så kan du bare gå direkte til den her hjemmeopgave. Men fordi jeg ikke har, så skal man lige blive godtaget. Og så, så fik jeg, ja, så var det så hjemmeopgaven, der blev udskrevet, som man så havde 2 uger til at løse. Og der var sådan 2, man kunne vælge imellem. Og den ene, det var, ja, det kan jeg ikke huske. Jo, hvad var det? Nej, men 2 forskellige i hvert fald, man kan vælge imellem, og så skal man så løse den på en eller anden måde. Altså den gang, der skulle man lave, der måtte man aflevere op til 25 A3'er med skitser og proces og ens løsning og sådan noget, ikke? Så det, og det galt ligesom om at vise, hvordan man arbejdede og hvad man så kunne nå frem til. Så den, ja, den brugte man så 2 uger på. Og så afleverede man den, og så fik man svar. Jeg kan ikke lige huske, hvor lang tid der gik efter, om der gik et par uger måske. Et par uger efter, så fik man svar, om man havde, om den var bestået. Og så kunne man så komme til, hvis man så bestod, så gik man så videre til optagelsesprøven, som var en time. Og efter optagelsesprøven, så var der så et, altså det var en time, hvor man fik et eller andet papir, hvor der stod nogle forskellige ting, og så skulle man så lave et eller andet ud fra den, når man havde papir og sådan en klods flamingo. Og noget stolthår til rådighed, og så havde man sin eget tegnegrej og sakse og hvad man ellers synes man skulle have med. Det er ikke så meget, man kan lave med en team, men et eller andet. Og så skulle man så til samtale bagefter, hvor man så snakkede om ens optagelsesprøve kort, og så snakkede man om, om ens hjemmeopgave. Så sad de med den, og så jeg havde afleveret papir, jeg tror det er, man kan aflevere digitalt med. Så. Men ja, så snakkede man om det. I 20 minutter eller sådan. Og så var det jo så, men jo, så fik man så, så skulle man så fik noget besked inden nogle uger efter, tror jeg, hvor så du havde bestået optagelsesprøven. Men det var så ikke sikkert, men så går der så 2 måneder. Jeg tror, jeg var op i midt i maj, og så får man svar den 30. juli, ligesom alle de andre uddannelsesinstitutioner, om man er blevet optaget. Så man kunne godt bestå det sidste, og så, ja. Og så får man så svar. Sådan, er det en måned inden man starter, eller når man starter den 1. september? Okay. Først kom man ind til en 2 timers prøve, hvor vi skulle sidde og løse en opgave, vi havde fået der. Og så skulle vi sidde og tegne og skitsere, og så kom vi videre til en anden prøve, hvor vi skulle sidde en halv time og snakke med to mænd, jeg sad og snakkede med. Der så skulle vi så fremlægge den her prøve, vi lige har siddet og lavet. Og så skulle vi fremlægge vores opgave, vi havde haft før, som jeg brugte en uge på. Og til sidst skulle vi betale, at vi kunne bidrage med, og hvor vi gerne ville ind på skolen. Så det var sådan cirka 10 minutter til hver de 3 prøver i den samme prøve. Det. Jeg har ikke så meget forstand på det, men jeg ved godt, hvad det siger. Yes! Beklædningsdesigner, så jeg kommer nok til at arbejde, eller det håber jeg på, at jeg får et job i en større virksomhed og arbejder som beklædningsdesigner. Der vil jeg rigtig gerne ind i et produktionsselskab, og så arbejde som production designer, og så som en fast etableret indsats. Og så rejste jeg i Mellemøsten de andre 6, tror jeg nok. Og så efter det, der søgte jeg ind på, jeg tror det hedder Foundation over i London. Og så derefter så søgte jeg ind på Science, og så tog jeg min bachelor i London. Og så arbejdede jeg i London. Og så i 5 år eller sådan noget, og så tænkte jeg, nå, det kunne også godt være, at jeg tager min masters her, og så for det er gratis i Danmark, og så hvis de vil have mig.
det vil de gerne. Og så, så er jeg færdig her til sommer. Jeg vil godt kunne lade sådan noget være. Jeg tror ikke lige, det vil komme sådan i tanker på mig. Vi har sådan midler, jeg kan løbe. Efter 9. klasse, så startede jeg i 10. klasse. Og efter 10. der begyndte jeg så på HF. Så efter HF, der arbejdede jeg i Fakta i 2 år. Og mens jeg arbejdede der, så tog jeg nogle HF-fag, hvor jeg læste biokemi. For at blive optaget på diætistlinjen i Aarhus Arbejdsskole. For at blive optaget på Danmarks Design Skolevejgrunden. Vi er i gang med et projekt, som vi skal fremlægge på torsdag og fredag. Og vi har vejledning et par gange om ugen. Og så kan man så skrive sig på sådan en seddel, om man har brug for vejledning. Ellers så klarer vi os nemlig meget selv, faktisk. I starten der havde vi nogle forelæsninger, hvor vi hørte om det emne, som vi beskæftiger os med. Så vi har godt rustet til at gå videre. Og nu er de også der sidder her, vi er alle sammen fra beklædning og tekstil, så vi sidder bare lige over vores produkt færdigt. Danmarks Design Skole. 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 Danmarks Design Skole.